Hvorfor bliver man fattig? Hvad gør det danske samfund for de fattige? Og hvordan er det egentlig, man betegner fattigdom? Det er nogle af de ting, vi vil se nærmere på i aftens udsendelse. Velkommen. Fattigdom er det at have så få ressourcer, at man bliver udelukket fra de mest normale livsmønstre, vaner og aktiviteter i det land, man lever i. Fattigdom er ikke mindst den uretfærdighed, der består i, at nogen har så meget mindre end andre har, men at man har vanskeligheder med at klare sig i det samfund, man lever i. Fattigdom er et socialt problem. Familien Nørgaard Jensen har i generationer ligget i socialgruppe 5, da ingen i familien er faglærte. De lever i relativ fattigdom på de sociale ydelser. I Danmark har vi ikke nogen officiel fattigdomsgrænse, hvilket gør det svært at finde ud af præcis, hvor mange danskere, der lever i fattigdom. Dog er der nogle eksperter, som har defineret en fattigdomsgrænse, som er den, der afgør, hvor mange danskere, der lever i fattigdom. Ifølge ekspertudvalget er man fattig, hvis man har en disponibel indkomst på under 50% af medianindkomsten 3 år i træk. Det vil sige, at hvis ens årlige indkomst er 103.200 kroner eller under, bliver man betegnet som fattig. Her i Danmark er der ca. 40.000 fattige, hvoraf 1/4 er børn under 18 år. I 1999 levede 16.200 danskere i fattigdom, hvilket vil sige, at der i dag er 26.000 flere danskere, som lever i fattigdom. Jeg kunne mærke fattigdom hele mit liv. Det er især til sidst på måneden, hvor min mor, de penge hun får fra kontanthjælp, ikke rækker hele måneden. Så derfor har jeg bragt avis ud lige siden jeg var 12 for at hjælpe min mor med at få mad på bordet. Jeg har ledet de sociale ydelser nærmest siden jeg droppede ud af skolen. Det har været svært for mig at finde et job, fordi jeg er ufaglært, og så jeg fik, lad os sige, meget tidlig alder. Så mit eneste arbejde, jeg egentlig rigtig har haft, det var, da jeg arbejdede som stuepige på et hotel her i København. Men det var meget, meget hårdt arbejde, og jeg fik kun løn, fordi jeg altid havde noget at gøre med. Og så, man fik meget ondt i ryggen, så jeg steg faktisk op efter 3 dage eller sådan noget. Ja, men man får jo også nærmest lige så mange penge af at leve på kontanthjælp, så det er jo lige så godt bare at gøre. Jeg køber altid Netto, fordi de har de billigste varer. Jeg har ikke råd til at købe mere end det nødvendige. Jeg skal jo nærmest allerede vende hver en krone for at have råd til det hele. Jamen dengang Lisa og jeg fik lån, havde vi ikke særlig mange penge. Vi levede faktisk på kontanthjælp. En gang imellem havde jeg behov for at låne penge af låne, så jeg kunne betale for de basale ting, alle har brug for. Jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kunne låne den opvækst, som jeg ønskede hende, selvom han har klaret det rigtig godt. Nu hvor jeg er blevet voksen, kan jeg godt se, hvordan min barndom i fattigdom egentlig har påvirket mig. Så barn gjorde det mig egentlig rigtig smart, at jeg ikke fik de samme ting, som de andre børn fik. Jeg legede jo bare ud går med de andre børn, som heller ikke havde så mange penge. Men da det virkelig gik op for mig, at vi faktisk havde økonomiske problemer, var da jeg fik at vide af min håndboldtræner, at jeg desværre ikke måtte gå på holdet mere, fordi at regningen var så ikke blevet betalt. Vi befinder os ved Rådhuset, hvor vi snakker med sundhed- og omsorgsborgmester Nina Thomsen. I København er der nogle særlige storbyudfordringer. At når man er en storby, så tiltrækker man også folk, der har sociale problemer. Man tiltrækker hjemløse, både danske hjemløse. Der kan vi se, at mange af dem, der måske kommer fra andre kommuner, når de så bliver hjemløse, så flytter de faktisk til København og bor der. Og også fordi det der med, at man er en magnet, så man tiltrækker også på en eller anden måde folk, der har sociale problemer fra nogle andre kommuner i omegnen, de flytter til København. Vi har også nogle udsatte boligområder, hvor der bor mange på kontanthjælp. Vi har i en række år lavet sådan en fattigdomsundersøgelse, som baserer sig jo på det, der hedder relativ fattigdom. At sige, at det at være fattig i Danmark, det er ikke det samme som at være fattig i Somalia. Men man er fattig relativt, altså i forhold til, hvad er den normale indkomst, hvad koster tingene i Danmark. På børneområdet, der er det jo for eksempel at sige, at der giver vi nogle gratis fritidstilbud fra børn fra fattige familier. Igen, så man som barn, selvom ens mor og far ikke tjener så mange penge, så kan man få de samme muligheder for at gå til fodbold, eller hvad det nu ellers kan være. Noget andet, vi gør på børneområdet, det er for eksempel også, at vi har skolemad, varm mad på alle vores skoler. Og der siger vi så, at hvis det er, at dine forældre ikke har så mange penge,
begge to på kontanthjælp, eller det er en enig mor, så kan man faktisk få gratis mad. Vi gør allerede rigtig meget indsats. Vi har rigtig mange indsatser i det sociale arbejde, især det der med at få løftet folk ud, så de kommer ud af fattigdommen, i stedet for bare at sige, nu giver vi jer nogle flere penge. Så samlet set, så bærer vi en stor andel, og vi har mange fattige i København. Jeg tror, der er meget få mennesker, der lever i absolut fattigdom, men altså, jeg vil også sige, hvis du kigger ned på Rådhuspladsen nu, da jeg tog arbejde, der lå der også 2 hjemløse og sov med, som sandsynligvis var fra Østeuropa. På den måde der er det ikke kun danskernes. Altså, jeg synes, der er absolut fattigdom, når man ser på nogle af de hjemløse, der lever i København, som kommer fra andre lande. Fordi de har jo de har ikke engang en kontanthjælp eller noget som helst at leve for. Så det vil sige, det er det, som regeringen, synes jeg, skal sikre, det er, at der er ingen, der lever i relativ fattigdom, fordi vi giver dem den her pose penge fra statens side, så du godt kan leve et anstændigt liv. Så kan det godt være, at du bruger pengene forkert, ikke? Men at samfundsansvar sørger, selvom du risikerer, at du er arbejdsløs, selvom du får en arbejdsskade, eller hvad det kan være, så skal vi sørge for, at der ikke findes fattige i det her land. Jeg tømmer postkassen for min mor hver dag, fordi hun ikke gider glo på alle de regninger, der kommer. Jeg har haft postkasseangst siden min gæld startede. Altså, det er slet ikke mig, der tømmer postkassen. Det er Lasse. Når han så kommer med regningerne, så ryger de nærmest alle sammen bare i skraldespanden. Men jeg har slet ikke råd til at betale noget af det. Altså, jeg kan ikke rigtig se mig selv komme ud af den gæld, jeg har. Lone er klar over, at hun risikerer at give nogle af sine egne problemer videre til Lasse. Tak. Og en regning, den kan vi jo ikke lide. Lasse. Velkommen til, Lasse. Tak. Du har lavet en opgave, hvor du sådan skriver om familien Mohammeds liv. Der er nok noget, vi skal snakke om, sådan i forhold til det fremtidige forløb, også når du skriver opgaver. Ja. Du har stærkt brug for hjælp, kan jeg se. Okay. Og jeg ved ikke, om du bruger så meget hjælp derhjemme, men der er altid mulighed for også at få hjælp herover. Vi skal kigge lidt på dit sprogbog i opgaven. Så den her opgave, den har jeg altså kun kunnet vurdere til, at du får 0,2. Okay. Så, men gå hjem og læs den godt igennem. Yes. Det er godt. Okay, tak. Jamen, der er ingen tvivl om, at Lasse har det svært i skolen. Og det er der mange forklaringer på. Der er den forklaring, at han har svært ved at begå sig i sociale sammenhæng. Hvis jeg skal se på Lasses familie, så er der ingen tvivl om, at han ikke kan modtage meget hjælp hjemmefra. Det er nok den sociale baggrund, som Lasse udspringer af. Jeg ved ikke, om man kan sige, at det ligefrem er kontanthjælpen, der er problemet for Lasse. Men det er nok mere det, at hans mor har en svær, eller hans familie har, og dermed også hans mor har en svær dagligdag, hvor der ikke er så meget overskud til at hjælpe Lasse, når han har brug for at få et løft i skolearbejdet. Vi spurgte Nina Thomsen, hvordan man egentlig bryder den onde cirkel i fattigdom. Man har altid selv et ansvar for sit eget liv og for at gøre noget. Og det der med, hvis vi kun tænker, at nu skal samfundet komme og hjælpe dig, og du er bare sådan en passiv klump, der ikke kan gøre noget af dig selv, så tror jeg, man får rigtig svært ved at løse problemerne. Jeg tror, vi er nødt til hele tiden at sige, du skal selv yde. Altså, vi giver dig nogle rettigheder, men du har altså også selv nogle pligter. Det er dit ansvar. Jeg tror, når man oplever, at man lige pludselig ikke har penge nok, så bliver man nødt til at tage ansvar for sit liv og sige, hvordan kan jeg så leve? Altså hvis jeg er enlig mor og har 3 børn, hvordan kan jeg så leve? Hvad er det for en bolig, jeg skal have? Hvad er det for et forbrug, vi skal have i det daglige, for at kunne leve med de her penge, vi nu engang har? Der er en masse, der er individuelt, men selvfølgelig er der også noget, som vi som samfund skal løse. Der er det netop, at man går ind sådan område for område og ser, hvad kan vi gøre for at dæmme op for fattigdom? Hvordan sikrer vi, at selvom man kommer fra
man er barn, og ens forældre ikke tjener så mange penge, hvordan kan vi så sikre, at man faktisk kan leve en barndom, ligesom alle andre? Så har vi selvfølgelig nogle lovbestemte ydelser, kalder man det, ikke? Altså, hvad skal du have for at være på kontanthjælp osv. osv. Og det er noget, vi giver, som Folketinget har besluttet. Den bedste måde at komme ud af fattigdom på, det er selvfølgelig at få et arbejde og få på den måde tjene flere penge og tjene sin egen indkomst, så man ikke er på fattigdomsydelser, eller man ikke er på en meget lavt eksistensniveau. Og det er jo egentlig hele beskæftigelsespolitikken. Ikke kun at lave beskæftigelsespolitik for dem, der sagtens selv kan finde et arbejde, men også kigge i, hvad skal der faktisk til, for at vi finder arbejde til nogle af dem, der måske er lidt længere væk fra arbejdsmarkedet. Og der er job bare en rigtig god indgang. Så der findes tydeligvis fattigdom i Danmark, og den negative sociale arv er tung. Ifølge Nina Thomsen yder samfundet en masse for at hjælpe de, der er fattige, men hvis man virkelig vil ud af fattigdom, skal man også selv tage et ansvar. Tak fordi I så med.